Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. Vi har jo en fysisk butik, hvor vi har en masse dejlige kunder hver eneste dag. Men samtidig har vi også en webshop, og der kommer også mange ordre ind, som vi dagligt pakker og sender rundt omkring langvejs. Vi har en filosofi om at prøve at genbruge og gøre så meget ved at genanvende emballage. Alle de varer, vi får ind, kommer der utrolig meget emballage ind i vores butik, og den emballage genanvender vi til, når vi skal sende pakker ud. For eksempel får vi strikkepinde leveret i fine papæsker. Kommer her leveringer i sådan nogle papæsker, og når vi har pakket varen ud, så gemmer vi de tomme æsker. Ligesådan får vi utrolig meget garn, især fra Lana Grossa, som bliver leveret i rigtig fine papæsker. Og det er jo dejligt, fordi garnet ligger flot og lækkert, når vi får det hjem leveret, og det er ikke suget ind i plastik og alt muligt. Men de her kasser, jamen de er altså også super gode at genanvende til, når vi nu skal sende igen. Så når vi sådan skal pakke en ordre, jamen så pakker vi for eksempel garn, og det kommer i en plastikpose. De her plastikposer, Stof & Sy har, får vi produceret her i Danmark, så de er ikke transporteret jorden rundt for at komme hertil. Vi er nødt til at skal have noget plastik omkring, for vi skal være sikre på, at varen kommer ordentligt frem til kunden, at den ikke er fugtig eller klam, når den skal pakkes ud. Og så bruger vi så de her kasser, som sagtens kan holde til en tur mere rundt omkring til at sende varen i. Så det vil sige, at hvis man bestiller på vores webshop, jamen så får man ikke en eller anden fin og flot poleret Stof & Sy løsning, som kommer med posten. Der er højst noget tape på, hvor der står Stof & Sy. Men kassen er altså ren genbrug. Den bliver brugt endnu en gang. Og det synes vi er ret fornuftigt. Så alle vores pakker, de ryger simpelthen afsted i den måske ikke allerkønneste emballering, men til gengæld giver det en god fornemmelse af, at tingene de bliver brugt igen. Og det er uanset om det skal til Norge eller hvad det skal, så ved vi, at vores pakker de kommer frem i ordentlig tilstand. Så hjælp os med at pusk glorien, tænk jer om og genbrug tingene endnu en gang.